klipper jo rundt om puderne, og så bliver de sådan meget hårde. Det gør jeg ikke. Altså så er det pisse upraktisk at have nogle store uldsokker på, og 2, så er det meget, meget nemmere at trimme det. Så det jeg gør, det er at simpelthen trimmer ned til neglene. Og jeg knæktrimmer jo lidt, men når jeg gør det ned til neglene foran, ikke, så sker der simpelthen det, at noget af det er uld, altså noget bliver skåret og kommer igen som uld, men noget af det kommer igen som dækpels, og jeg kunne godt tænke mig, at de har relativt strid pels ned på puderne. Du se, jeg vil ikke have det der siddende. Så ned til neglene, så vi blotter neglene. Og når vi så har gjort det, så når jeg skal klippe dem foran, så klipper jeg faktisk firkantet. Det vil sige, at jeg klipper op til neglene, så neglene er fri. Men jeg begynder ikke at lave runde poter og alt muligt andet pjank. Jeg laver firkantet foran, så de får firkantet snuder. Jeg er ikke interesseret i, at de er runde. Jeg vil have, at benene skal være lige helt ned. Og det vil sige, at der skal ikke klippes ind her. Kun ned ved kløerne. Jeg klipper dem helt. Jeg klipper kløerne op. Altså kløerne fri, ikke? Ja. Og det er simpelthen... Fordi her, der skal vi jo ned og have de der hjørner med. Og så kigger vi på benet her, så det er noget, jeg kunne godt tænke mig, at det her ben var lige. Jeg kunne faktisk også godt tænke mig, at der ikke er alt for meget fnid og fnader og uld, og der er ting, der hænger inde i skoven, og jeg ved ikke hvad. Ja, tak. At det kunne være rigtig skønt. Og det her ben har vi arbejdet lidt på, så I kan godt se pelskvaliteten på det. Du er dygtig, Pusling. Pelskvaliteten på det er, altså, at den er ved at være der dernede af, ikke også? Men hvis jeg tager det andet ben, det her, og børster det op, så er det meget mere uldbulbul. Kan I se det? Kan jeg se forskel? Ja, jeg kan i hvert fald se, at der er gal, mand. Og noget af det, der er rigtig svært for folk, det er at klippe lige ben. Det kan man ikke, og det kan jeg heller ikke, og jeg gider faktisk heller ikke, for det tager 5 timer at klippe lige ben. Og så skal de være vasket først, og de skal være kridtet, og de skal være alt muligt andet, og det gider jeg ikke. Men jeg vil gerne have lige ben, for det er pænt. Så derfor så gør jeg noget helt andet. Jeg siger, nå, okay, det her, det skal være... Den længde her skal det være hele vejen ned. Det skal det også være her. Hvordan gør jeg det? Så er jeg ved at løfte op. Så siger jeg til mig selv, okay, det her, sådan, det har jeg ikke brug for. Så det tager jeg af med min trimmelkniv, og jeg vipper det bare lige så stille af. Fordi hvis jeg skal stå med saksen, så tager det så lang tid, og så fedt, der jeg rundt i det. Og så er der klippespor og alt muligt andet. Men hvis jeg tager det ved min trimmelkniv, så er det, der sidder ovenpå... Nej, det gør jeg da ikke. Så er det, der er ovenpå... noget af det er jo skåret, og noget af det er ikke. Hold fast, der kommer en fremmed hund. Hold lige fast i her. Ja. Men jeg sørger simpelthen for at få drejet benet sådan, så at jeg kan arbejde lige... så jeg har en lige bane at arbejde på. Hvad vil du sige, længden var på sådan en ben der? Altså pelslængden? Det ved jeg ikke. Det er lidt forskelligt fra hund til hund, ikke? Ja. Men du kan se, hvis du kigger på kvaliteten af den her, så skal jeg have, så kan du godt se, hvad jeg skal have af. Ja. Dem her skal vi have af, ikke også? Ja. Men her begynder det at se lige ud. Ja. Ikke? Ja. Men jeg går ind, jeg låser benet her, så drejer jeg albuen lidt ud, og så får jeg det lige her. Og hun sagde, men du kan altid tage et lag mere af. Altså det er svært at sætte det på, når du først har pillet af, ikke? Så altid et lag mere af. Men du kan godt se, prøv at mærke på kvaliteten af det. Prøv en gang at gå ind og mærke på kvaliteten af det. Og så mærke kvaliteten af det. Hvad tror du, der er mest smudsafvisende? Den derovre. Ja. Og det altså... Men man kan jo blive ved med at rette lidt til, det kan man blive ved med, ikke? Men du trimmer hele vejen, Helle? Ja, Du bruger slet ikke saksen? Ja, det kan jeg godt gøre, jeg har ret det sidste af, ikke også? Ja. Men det der er fidusen, når du har sådan en hvalpepels som denne her, det er, at jeg godt vil have, at der kommer mere dækpels i selve benhårene. Men jeg vil ikke have det pillet af, sådan så at den ligner en gris, vel? Og så utroligt flot pels, hva'?
Og det må jeg sige, det bliver altså noget kørende. Hold da op. Men du kan se, jeg drejer den simpelthen Ja. frem, og så kan jeg arbejde i min længde. Sig, du nørder med det. Ja. Men det tager jo væsentligt længere tid at klippe et ben. Altså, Men det bliver godt nok også bare lækkert at røre ved. jamen det gør det, plus at det skal jo nærmest ikke engang ræs, altså fordi at det bliver, at det dækker. Det kommer jeg til at gøre det der, fordi jeg er Altså, død, og jeg er selvfølgelig er det dødtræt af pille- skovbund i Selvfølgelig er det pillearbejde, ikke? Men altså, men du kan godt se, at det er en anden oplevelse, kan man så sige. Ja. Så hvis jeg skal klippe det, altså jeg klipper jo også noget af det, det gør jeg altid, ikke? Men altså, så går jeg ind, og så tager jeg lige og klipper lidt der. Men altså, ja. men det er... Men det er meget mindre. Men det er meget mindre, og jeg, altså Undskyld. og jeg får ikke nogen gevinst på min struktur, hvis jeg klipper. Nej. Nej, det er jo det. Det gør jeg ikke. Og det der sådan ligesom er fidusen ved at bare trimme i overfladen, det er, at det er overfladen, der får en anden struktur, og det er jo også den, der skal være smudsafvisende, ikke? Ja. Jeg lukker